har fået to undervisere i studiet. Og anledningen er talentbegrebet, talentundervisningen. Hvorfor gør vi det, og hvad skal vi bruge det til? Men jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig, at først at byde velkommen til jer, men lige bede jer om, hvad især at fortælle, hvor kommer I fra, og hvor underviser henne, og hvad hedder I? Ja. Ja. Jesper, vil du ikke starte? Ja, det kan jeg gøre. Ja. Jeg hedder Jesper Melkjørsen, og jeg er underviser, altså gymnasielærer på EU Gymnasium, lidt nord for Aarhus. Har været det en del år, underviser i biologi og kemi og bioteknologi. Og udover det, så kører vi det her, som nu er døbt talentprogram, men i virkeligheden er sådan en science-udvikling, kan man sige, over 2-3 år i løbet af deres gymnasietid. Ja. Har også en forskningsmæssig baggrund, som måske spiller lidt ind i, at det ikke er så fjernt at arbejde på den måde, som vi så gør. Ja, og det skal vi høre lidt mere om. Og Jane, vil du ikke præsentere dig selv? Jamen, jeg hedder Jane Vige Christensen, og jeg er folkeskolelærer på Hurup Skole. Og underviser i fysik i overbygningen der. Og også igennem en del år været med i Unge Forskere og brugt det på vores naturfagsundervisning, ja. frem mod afgangsprøverne. Ja. Ja, og man kan sige, hvad hedder det, I er jo inviteret herind, fordi at I kommer fra grundskole og fra ungdomsuddannelserne. Jeg synes, det er spændende at høre, hvad gør I egentlig? Og Jan, jeg kunne godt tænke mig at høre dig, hvis jeg siger til dig, hvordan arbejder I med talent på din skole? Hvad tænker du så? Jamen, det gør vi jo som sådan ikke. I hvert fald ikke direkte med talent. Når vi har arbejdet med unge forskere her, jamen så har det været hele vores 9. årgang, der har været med i projektet. Det er ikke sådan, at vi, ligesom man gør mange steder, vælger nogen ud til nogle specielle science-forløb eller linjer. Vi har simpelthen hele bredden på årgangen med de elever, som interesserer sig vildt for det, og de elever, som er knap så interesserede, og selvfølgelig også dygtige og knap så dygtige. Men det bliver jo så talent, fordi de netop kommer til at arbejde med det på en måde, hvor nogle af dem opdager, at de har talent for naturfagene. Og hvordan tænker du, at det... hvordan er det anderledes? Man skal måske sige til dem, der ikke ved det, så unge forskere, det er en konkurrence, hvor man deltager med nogle naturvidenskabelige projekter. Men hvad bidrager det til? Eller hvad bidrager det med, som I ikke kan gøre hjemme på skolen? Jamen, for vores vedkommende, der bidrager det med, at vi har et samarbejde med vores gymnasium. Hvor vi i processen har elev-til-elev kontakt i noget brainstorm forud for projektet og noget vejledning undervejs. Og så holder vi vores egen lille lokale finale, hvor vi også har gymnasieelever og gymnasielærere på som dommere til at vurdere deres projekter. Og jeg erfarer, at mine elever føler sig taget alvorligt på en helt anden måde, end når det bare er de vante lærere, der skal vurdere dem og vejlede dem. Altså det der med, at det er nogle fremmede dels, men også nogen, som er på et højere niveau, end de selv er, som interesserer sig for deres arbejde, ja. Det kvalificerer det for rigtig mange, at de tænker, hold da op, vi kan godt lidt, når de der gymnasieelever, de faktisk godt vil høre på, hvad vi siger. Ja. Og de der gymnasielærere til finalen, der kommer hen og spørger interesseret ind. Og, altså, der er virkelig nogen af dem, som gør sig umage på en anden måde, fordi de føler sig taget alvorligt. Ja. Og Jesper, hvad gør I hos jer? Jamen, jeg kan jo tilslutte mig mange af de tanker, du også har gjort. Og vi arbejder også sådan med talentarbejde i et meget bredt forstand. Og det er igen med unge forskere eller Science Cup-deltagelse. Og hele pointen med det er jo, at for det første skal de gerne være motiveret for at arbejde med nogle af deres egne projekter. De får selv lov til at vælge en problemstilling ud, når vi kommer især det hele tiden, når vi kommer hen i 2. og 3. G, som de har lov til at arbejde med. Og så er det sådan ægte tværfagligt i den forstand, at der er flere fag, der spiller ind. Det vi oplever, det er jo, at man skal selvfølgelig sådan langsomt arbejder sig hen mod en større grad af frihedsgrader. I starten så er det sådan små dele, vi arbejder sådan innovationsmæssigt og med nogle små
elementer af det her med problemer, de skal løse og se på. Og så senere hen i 2.G kan det for eksempel være i deres studieretningsopgave eller SAO eller innovationsprojekt, hvor de så i grupper kan arbejde med lidt større, en lidt mere større opgave. Og det skal de jo så i sidste ende indsende til for eksempel unge forskere eller Science Cup. Og det vi oplever, det er også, at de, som også blev sagt her, at der er en autentisk modtager, og de bliver taget alvorligt på en eller anden måde. Og det er med til at motivere mange af dem. Det kan også give nogle frustrationer selvfølgelig, fordi de tænker, uha, er det nok godt nok? Men det arbejder vi jo selvfølgelig med i processen. Ja. Og så er det jo noget med, at de elever, som ikke nødvendigvis tænker, at science er fedt, eller de synes, det har jeg måske lidt svært ved, at de faktisk ser, at det giver meget god mening at lære det her, og det er fedt at beskæftige sig med det her emne, vi selv har valgt. Og det er ikke så meget sådan konkurrencen som mål, men mere som et middel til, at de faktisk oplever, hvordan arbejder man med naturvidenskab. Ja. Er det også det, du oplever, Jane? Altså lige præcis konkurrencen som et middel frem for et mål, ja. At det er vi har ikke som sådan fokus på, eller nogen ambitioner om at skulle ind og vinde unge forskere, når vi går ind i det. Det er et spørgsmål om, at vi skal have de her unge mennesker motiveret til at lære noget naturfag. Ja. Og de lærer altså bare mere ved, at de står med en reel problemstilling, som de finder interessant, frem for at et eller andet fra en lærebog, som jo bare er en eller anden kedelig lærer, der har fundet på. Altså det, at de kan sådan tage et eller andet konkret, som de måske har undret sig over, eller kommer til at undre sig over, det gør bare, at det er det bliver mere virkeligt for dem, og det gør også, at de lægger deres energi i det. Ja. Hvordan starter I op, for eksempel, når I starter med jeres forløb? Altså, sådan hele forløbet, der har vi hjælp af gymnasiet allerede i starten af 9. klasse. Ja. Hvor der simpelthen kommer nogle gymnasieelever ud til os og laver sådan en lille, altså i løbet af en dag, 4 undervisningstimer, de laver et lille forsøg, og så hjælper de med at lære at skrive en naturvidenskabelig rapport. Mm. Fordi det er ikke noget, der fylder ret meget i folkeskolen som sådan. Og så der er de stiftet de bekendtskab med gymnasieeleverne, og sådan kommer ind i tankegangen med, hvordan man gør. Mm. Og så har vi gjort det hen efter jul. Der er de så kommet igen, enten fysisk, eller også de sidste par år har vi gjort det over skærm. Altså, og været med til en brainstorm på, hvad kan vi arbejde med. Så har vi simpelthen valgt, at et af de her 4 fællesfaglige fokusområder, de skal gå til eksamen i 9. at det dedikerer vi til unge forskere. Så vi har valgt sådan den overordnede ramme. De sidste mange år har vi brugt energi, fordi den er så bred, at man kan arbejde med stort set alting ind under energi. Ja. Og så vælger de selv inden for det område, hvad er det så, vi vil arbejde med. Og de får at vide, hvad for nogle formalier skal der være. Der skal ligge en rapport, der skal forberedes en lille messestand og en speed talk på omkring projektet, nøjagtigt ligesom til semifinalen i Unge Forskere, at de præsenterer deres koncept. Og så er det, de gør det for de her gymnasieelever, som roterer. Så samtidig med, at vi arbejder naturfagligt, så får de faktisk også en træning i det der med mundtlig præsentation, og det er jo faktisk første gang, de møder det i forhold til mundtlig eksamenstræning. Ja. Mundtlige terminsprøver er jo ikke noget, der fylder ret meget i folkeskolen. Så I bruger den også som en eksamensforberedelse? Det er eksamensforberedende, ja. Der er faktisk nogle vigtige pointer i det. Vi gør lidt nogle af de samme ting i forhold til, at vi har sådan en måske en innovationsworkshop, vi starter op med, eller vi har noget brainstorming i klasserne, og så fortæller vi om processen og hvad formålet er med det. Men man kan jo, at man kan rammesætte det her arbejde på forskellige vis. Så igen for at sige, at der er et antal frihedsgrader. Ja. Er det sådan bare, at vi kaster alting op i luften, og så skal eleverne vælge noget? Eller er det inden for energi, fordi der måske er nogle kernefaglige elementer, man gerne vil have med? Men så kan man også sige, at måske er der nogle gange, man ikke får en fli af noget supplerende stof eller kernefaglighed med, men så lærer de noget helt andet, eller noget, der er meget måske mere vigtigt, nogle kompetencer i forhold til nogle færdigheder i formidling,
og i forhold til noget rapportskrivning. I forhold til selv at tilegne sig noget viden, som det måske ikke lige er det, der står i læsplanen, men så er det noget andet vigtigt naturfaglig viden, de tilegner sig. Altså. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre lidt mere om, fordi jeg tænker, at det lyder rigtig dejligt at være elev på jeres hold med alle de ting, de kan få lov til at gøre selv. Hvad er udfordringen sådan i forhold til, der er jo en læreplan, der skal opfyldes? Jeg tror, man kunne sige, at vi har jo også sådan almindelig undervisning, en masse af helt almindelig klasseundervisning og klæde eleverne på, fordi man skal have noget viden, og man skal have noget faglighed at kaste ind i det. Ja, og det har vi jo selvfølgelig også. Det her er jo kun en del af det. Ja. Så det hænger sammen i et større billede, kan man sige. Det gør det, men der kan selvfølgelig være, at man siger det inden for en ramme. Vi har arbejdet sådan med bæredygtighed og de forskellige verdensmål. At så var der måske nogle bestemte verdensmål, som man så skulle koble et projekt på, og så kunne vi så på en eller anden måde koble det inden for de fag, der var og sådan nogle ting. Så nogle gange kan der godt være nogle rammemæssige ting, vi sætter op for eleverne, og i 1. G er der måske mere ramme på, end der så vil være i 2. G eller eventuelt 3. G, hvis de deltager for eksempel i unge forskere. Så I arbejder også med en progression i projektet op gennem... I høj grad. Ja, for jeg tror, der er en fare til at sige, at det ikke virker. Hvis man kaster elever, og man har prøvet at kaste elever ud i noget, der var helt frit, så tror jeg, at de færreste har lykkedes sådan 100% med det. Så der er noget med at på en eller anden måde at støtte op om processen, og så langsomt gør det mere og mere frit. Ja. Bidrager det her til noget i fagfællesskabet hjemme på skolen? Er det noget, I kan bruge til at løfte undervisningen sådan fælles på skolen? Det gør det jo meget sjovere et eller andet sted at være naturfagslærer. Altså, jeg har kun fysik som fag, hvor naturfaget jo er biologien og geografien også. Så som faglærer at stå kun med det ene fag, det kan godt være en udfordring, så man er nødt til at binde nogle bånd til sine kolleger. Men det gør jo også bare, at det bliver meget mere helt. Ja. Og det også for eleverne bliver meget mere... De opfatter det som naturfag mere end som fysik og biologi og geografi. Faktisk så meget, så de til eksamen kan have lidt svært ved at sige, okay, vi skal kunne redegøre for, at det her er biologi, og det her er geografi, og det her er natur eller fysik-kemi. Ja. Men vi arbejdede jo med det på én gang, så altså, det, på den måde er det jo både en fordel og en ulempe, at det er læringsmæssigt, og det tror jeg på, at det, der er vigtigt, så får de meget mere forståelse for det, fordi de netop opfatter det som en helhed, i naturfagene. De er ikke begrænset af fagene på den måde i forhold til, hvordan de går til det. Og måske lærer de også at nedbryde nogle af de mure, der er imellem fagene indimellem. Når man har fysik, så går man ud af lokalet, og så går man ind i kemilokalet på gymnasiet, og så har de glemt det, der var i fysik, fordi nu har vi lagt det væk. Men at man faktisk har... måske flere lærere, eller har flere lærere omkring projekterne. Men altså, et godt råd er så også at have nogle gode, kollegaer, man siger, det her, det gør vi faktisk. Ja. Og så sige, at dedikere sig på, at det gør vi over 2 eller 3 år. Og så er vi også klar over, at der kommer frustrationer i processen, både for os selv, fordi vi blandt elementer kaos i det, ikke også? Og der er nogle ting, som man ikke lige har svaret på, og det tror jeg, eleverne, man har. Så de der lærerroller skal man også være villig til at og udfordre lidt. Ja, og det er ikke kun er faglige formidler eller vejleder, men måske også coach og psykolog nærmest ind imellem, ikke? Jo, og man skal jo også være villig til eller ture sige, det var dalt med et godt spørgsmål. Jeg har ingen anelse. Rigtig god. Men lad os se, om vi ikke kan finde ud af det. Altså, det er angstprovokerende for mange lærere i det hele taget, tror jeg. Præcis. Det der med, at man ikke nødvendigvis har svaret. Og man ikke nødvendigvis ved, hvor er det, vi ender henne på det her. Det kan godt være angstprovokerende. Men at man skal styre, at der hele tiden er noget faglighed i det. Ja. Om det så er faglighed i den retning, eller faglighed i den retning, det er ikke så vigtigt. Bare det, at de hele tiden lærer noget indhold i det, men også nogle kompetencer på, hvordan arbejder vi med det. Nogle metoder og hvad man gør. Det er mega spændende at høre, hvordan... I har arbejdet med de her projekter. Jeg vil sige tak, fordi at I vil bruge noget tid af jeres konference på at gøre os klogere. Tak, fordi I kom. Ja, tak, fordi I var med.